Så fik vi det sat op på et stativ. Hvad så? Hvad så, Bebser? Hvad så, Bebser? Hvad så? Er I vågen? Er I vågne? Det er sådan nogle gode ting, I har her. Jo, I har sådan nogle lækre ting her. Det har I da. Det var godt. Det var godt. Det var godt. Det var godt. Ja. Kommer I herhen? Kommer I herhen, hvor de kan se jer? Kommer I ind i billedet? Ah, det var godt. Man skal huske, at man ikke må bide mor, man må bide alt her. Det var godt, Pinkovic. Så det var Pink, der sad over ved siden af reolen før, som ikke turde være med. Og nu tør du godt. Ja, fordi mor kommer og hjælpe dig lidt, fordi mor sagde, jeg er også glad for at være her. Så de støtter sig. De støtter sig til gruppen, og hvis gruppen har det godt. Så det vil sige, at jeg ligesom skruet lidt op for, at jeg havde det sjovt, så kan I se, så tør Pink også godt være med. Ikke også? Men Pink, jeg var helt stille før, og du kunne næsten ikke høre, hvordan jeg havde det. Vel? Det var, hvad var det for en lyd? Og det var en god lyd, må jeg sige. Og må godt til at sige den lyd. Jeg må godt til at sige den lyd. Og den betyder, at det skal der skal have det her. Ja, det er rigtigt. Hvad siger du, din lille røver? Hvad siger du, din lille røver? Ah, det var bare mor, det er en fjallefis. Ej, det er en fjallefis. Ah, det var din fjallefis. Ja, det var godt grønt. Det var godt grønt. Må jeg lige se dig? Prøv lige kom her, Lyserblå. Prøv lige kom her. Prøv lige kom her. Du kan også lide det her. Prøv lige kom her. Op, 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 op. Det var dig, der var lige så flabet før. Var du flabet, der gør jeg din mor? Er du så ikke så flabet nu, da du kom ned og ligge? Hva? Kom du lige ned og ligge? Det var godt, skætter. Hvor blev det lidt farligt? Op igen med dig. Der skete ingenting. Nej, der skete ingenting. Det var godt. Kommer I ikke herud? Kom herud i stedet for. Kom herud i stedet for. Kom herud og lad med mig i stedet for. Kom herud og lad med mig i stedet for. Kom herud, mamma. Jeg kommer til mig. Mamma, jeg kommer til mig. Det må man ikke. Du skal ikke blive mig. Det er denne her. Eller så kan den ikke komme til dig. Kom og hjælp mig. Kom og slås med, det, med elefanten. Kom nu da. Kom nu og hjælp mig. Kom nu og hjælp mig da. Hvem skal tage den da? Hvem skal tage den da? Jeg vil faktisk også lige se den her. Den synes jeg faktisk var lidt sjov. Prøv lige se den her. Den ligner jeg. Den ligner jeg, den her. Er der nogen, der tager den? Hvad laver den? Hvad laver den? Er I frække? Er I frække? Det var legetøj, de skulle lege med. Det var jo ikke mig. Det var godt. Kom og jeg tager den. Kom nu og tag den da. Kom nu og tag den da. Det var godt. Inden for de næste par uger, der lover jeg, at de bliver alle sammen sådan nogle bamsedræberhunde, som angriber bamserne. Ikke også? Jo, det gør I. Alle dudler elsker at lege med bamser. Alle dudler leger elsker at lege med bamser. Det var godt. Hjælper I mig? Det var godt. Op, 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 op. Det var godt. Kan du give mig en kysser? Tak for det. Tak for det. Og det var flint. Og det var flint. Det var godt. Er der nogen, der kommer og hjælper mig? Kom og slå det nye monster ihjel. Kom og hjælp mig med det her. Prøv lige at se den. Han lå ikke fingrene af denne her, din botnak. Det var godt. Ja, det var godt. I er dygtig. Hvad var det ikke sjovt? Det var så sjovt. Jo, det var så sjovt, så sjovt. Det var jo for sandt. Det var så sjovt, så sjovt. Du skal ikke være fræk. Du må ikke bide din mor. Nej, jeg er nødt til at tage med dig, hvis du bider din mor. Det må man ikke. Det var godt. Det var grå, det var grøn, det var lilla, det var laks, det var lys og blå. Er det pink? Må vi se, det er pink. Lys og rød. Brun med købben på. Lad os se mere, hvem har vi mere? Sort. I andre er I ude af kameraet. Prøv lige at komme herhen, så de kan se jer. Kom lige herhen. Det var antracitgrå, der kom ind der. Det var antracitgrå. Ja, og her havde vi lilla. Og jeg synes, jeg sagde lilla til en anden før. Det var måske forkert. Og her har vi rigtig rød. Her har vi sort.
Ja. Lyserød, kom herud, hvor de kan se dig, tøsetøs. På vent lidt. Tøsetøsen. Lyserød. Tøsetøsen, lyserød. Ja. Og herover. Kom lige herud. Kom lige herud. Åh, det var mørkeblå. Det var mørkeblå. Ja. Det gør os, du er mørkeblå. Og Pink sidder her igen. Kom, Pink. Nå, hun gik lige ind under et eller andet. Det var også i orden, Pink. Du har også vist, at du godt tør. Det var godt. Det var godt, ja. I er så dygtige. Prøv lige at høre, Bølle. Jamen, jeg er nødt til at bide. Du må sgu da ikke bide mig i fingrene. Hvad tænker du på? Det er en lille botnak. Hvad tænker du på, din lille botnak? Nej, I må bide de her. Hvem er det, der er gået ind i røret? Skal vi kigge på røret? Hold her. Må vi låne røret? Må vi låne røret? Kom lige. Ja, vi skal kigge på det her rør, fordi det er så sjovt. Jo, det er sådan et sjovt rør. Pas nu lige lidt på. Sådan der. Kom til der. Ja, hvad er det? Prøv lige at se den her. Prøv lige at se den her. Der er så stor en her. Er der nogen, der kan hjælpe mig? Hvad er det for en? Hvem er det, der har gået derind? Halløjsa. Halløjsa. Hvad laver I? Hvad? Er den ikke sjov? Hvad? Er den ikke sjov, den her? Hvad? Er den ikke sjov, den her? Er den lidt farlig også? Den er faktisk en lille smule farlig. Jo, den er faktisk en lille smule farlig. Kommer I herind? Det er ikke sådan, I skal tisse, vel? Det er ikke derfor, I går ud til kanten nu. Kommer I herind? Kom herind og leg. Prøv lige at høre den. Ej, men jeg kan sige en lille lyd. Hvad er det for en lille lyd, jeg kan sige? Prøv at høre lyden. Prøv at høre lyden. Prøv lige at høre lyden. Ja, den her. Hvad fanden, den kan sige lyden af? Hvad fanden, den kan sige lyden af? Ja, hvad fanden? Den skriger. Åh nej, I må ikke tage mig, siger den. Nej, nej, I må ikke tage mig. Hvad fanden, den er god. Hvad, den kan godt kende. Alle dudler elsker for os. Alle dudler elsker for. Det var godt. Ja, det var godt. Nå, skal I ud i haven? Ikke også, fordi... Jamen, jeg ved, I skal tisse. Må ved det, må ved det, må ved det. Må kan godt se det, må kan godt se det. I må ikke tisse på gulvet, vel? I må ikke tisse på gulvet. Så.